Og nu, i en cha-cha-cha, par nummer 7 i Danmark Danser fra Frederiksberg, Eva og Niels. Eva og Niels. Hvordan var det? Det var sjovt. Var det sjovt? Hvad med dig, Niels? Det var fantastisk. Fantastisk orkester og en fantastisk oplevelse. Lad os høre kommentarerne fra dommerne. Britt Bendiksen, du får lov at lægge ud. Jamen, jeg vil sige, hvor er det flot, altså. Og jeg har fået at vide, at I normalt danser salsa, så jeg har lært jer selv det her. Det var meget, meget flot. Der var lige en periode i midten, hvor I var på skæv takt, men så blev det helt perfekt igen. Normalt, når man sådan lærer ting selv, I har jo lært jer selv det her cha-cha, så kan man lære det per brevkursus, korrespondancekursus, det kalder jeg det her. Korrespondancekursus har I lært det her ved, og det er rigtig flot. Allan Thornsberg. Jeg kunne godt tænke mig at spørge jer. Har I selv lavet koreografien også? Det har vi, ja. Tillykke med det. Jeg synes, det var rigtig, rigtig flot lavet. Jeg kunne godt lide, at I har sådan studeret musikken og brugt de stop, der er i musikken til at vise det rent koreografisk. Nu er jeg rigtig glad for, at vi endelig har fået københavner par herind og Danmark Danser, for det er jo hele Danmark Danser. Så jeg synes, vi skal give københavner par et rigtig flot tak. Jeg er glad for, det blev så ordene for dig. Nå. Jeg er glad for at se, jeg er glad for at se en rigtig autentisk cha-cha. For det var nemlig det, I gjorde. Måske er det, fordi I er oplært i salsa, at I netop havde rigtig god forstand på the real thing. Eller også så er det nok, fordi I er københavner, vi har forstand på det. Jens Werner. Se, når det er sådan, at jeg sidder og kigger på, hvad det er, der er korrekt inden for det her at vurdere latin og standard, så har jeg selvfølgelig en masse retningslinjer efter, hvad man skal gøre rent teknisk og mekanisk. Det kigger jeg meget, meget ofte efter, hvis det er sådan, at parret ikke danser og sender deres følelser via musikken, deres kroppe, ud til mig. Jeg kunne godt se, at der var nogle fodfejl, men det, som jeg lægger allermest mærke til, det er alle jeres kropsdele, der virkelig var en total del af jeres dans. Og så kan det godt være, at du lavede en masse hæle nogle steder, hvor de ikke skulle være. Men ved du hvad? Det er jeg fuldstændig ligeglad med, fordi I dansede så bravende godt. Der skal Anne Laksholm.
Så vil jeg for en gang skyld ikke være lyseslukkeren, og jeg vil bare sige, at det var et rigtig flot show. Fantastisk. Rigtig flot show. Hvad synes I om dommernes kommentarer? Jamen, vi er rigtig glade for deres kommentarer. Vi har også glædet os til at høre, hvad de vil sige om vores koreografi. Vi har aldrig gjort det før. Så. Og så har vi danset cha-cha i 4 dage, så det... Så det gik lidt stærkt, så vi var ekstra spændt på, hvad de ville sige. Karaktererne er klar. I Danmark Danser har vi karakterer på en skala fra 1 til 5. Allan Tornsberg. 4. Anne Laksholm. 3. Jens Werner. 4. Britt Bendiksen. 4. $15 point. Tillykke. Giv en stor hånd til Eva og Niels.